Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Vi har lavet et par film her, angående den tid, der ligger foran os. Herren, han har sagt en gang for mange år siden, at han vil lade det regne over en by, men ikke over en anden. Og det betød, at der var et stort område, hvor der ikke faldt regn. Det er ligesom på Elias' tid, det kan du sikkert godt huske, du har læst om i Bibelen, hvor der står om Elias, og han lukkede himlen for regn i 3,5 år. Og det er det samme, at Herren han siger her også om fremtiden. Han vil lade det regne over en by, men ikke over en anden. Der vil altså blive tørke i visse områder. Drivhuseffekten og ozonlaget vil sammen med CO2 få skylden for de klimaændringer, der er og som vil komme. Det er på en måde forkert, at man giver drivhuseffekten og ozonlaget disse beskyldninger, fordi i virkeligheden er årsagen til, at der kommer en periode med tørke, en periode med forfærdelige klimaændringer og de konsekvenser, at der er med det, det er fordi, at befolkningen, det vil sige dig og mig, ikke følger de anvisninger, som Herren har givet. Nu er det sådan, at tiden er meget kort, og vi skal skynde os temmelig meget, før det bliver for sent. Det eneste sted, hvor vi kan hente hjælp, og hvor vi kan være sikre på, at vi får de rigtige oplysninger, det er i Bibelen. Og derfor har vi på klimaet.com lavet nogle studier om klimaet og hvad Bibelen siger om klimaet. Og vi har som altid Jesus Kristus som det centrale emne. Vi går ikke ind for et bestemt trosamfund eller en bestemt organisation. Nej, vi holder os til Jesus Kristus, og det eneste sikre sted, vi kan læse om ham og få noget at vide konkret om ham, det er i Bibelen. Så jeg håber, at du vil tage din Bibel og så følge med i, hvad der står i Bibelen, når du går ind på klimaet.com og ser nogle af de ting, vi har lavet der angående klimaet.